Jeg mærker, at I kvinder her foran er fra Iran, ikke? Ja, jeg kan godt se det. Meget, meget, meget pæne næser. Har I lagt mærke til, hvem Brian han ligner egentlig? Brian, prøv lige at komme lige herud. Hvor meget ligner han Ayatollah Khomeini? Efter dem! Efter dem! Se det ham! Ja, ja, det minder virkelig om hinanden, ikke? Den ene er kendt som kvindehader. Jeg er glad, at min søster er her også, og min niece er her. På lørdag tager min søster og niece og min mor til Berlin og demonstrerer. Ja, virkelig, virkelig modigt. Det er fedt. De havde været modige, hvis det var Teheran, men...